Jeg tror, at den der meget fleksible model, at den samlet set fører til mere beskæftigelse. Der kan jo ske det, at arbejdsgiverne bliver meget, meget mere betænkelige ved at ansætte folk. Så skal vi til Thailand, for her kæmper indbyggerne mod de stigende vandmasser. Senere i dag ventes vandstanden at nå sit maksimum i hovedstaden Bangkok. Her til formiddag bliver der fortsat lagt sandsække i et forsøg på at holde vandet ude. De voldsomme oversvømmelser skyldes kraftig monsunregn, der har stået på siden juni måned. Senere i dag vil sit maksimum, og flere tusinder søger ud af byen Bangkok. Ja, vandstanden stiger altså stadig, og det har fået alle, også en dansk-thailandsk familie, til at forberede sig på det værste. Okay. Jakob og Ruchima i deres hjem i Bangkok. Her er tørt og umiddelbart ingen fare, men vandet står tæt på deres hus, og de ved, det formentlig kun er et spørgsmål om tid, før det bliver deres tur. Vil du ud i barnevognen og ligge og sove? Der er lavet en væg af sandsække, det er jo ikke helt store militærfred, så vi håber, det er lavet ordentligt nok. Diger rundt om byen forsøger lige nu at holde hele 400 millioner kubikmeter vand ude, men presset vokser, og hele tiden er der nye historier om oversvømmede kvarterer. Det er jo sådan nærmest lidt krigszoneagtigt, altså men alt er bare gået i stå, så det er vildt frustrerende, at vi ikke kan få svar på noget som helst. Mange af familiens bekendte har allerede forladt Bangkok. Her venter man, håber det bedste og frygter det værste. Jakob og Ruchima, de bor i et af de mere velhavende kvarterer i Bangkok, og her har de fået lovning på, at de får en halv times varsel, inden den værste oversvømmelse kommer. En halv time efter vandet det begynder at komme, så bliver det her område simpelthen forsejlet for at undgå den aller værste oversvømmelse. Hvad gør I, når I ser vandet komme den her vej? Så skal vi væk. Ja, og det er altså en by, der lige nu holder vejret, det fortæller vores korrespondent i Bangkok. Situationen den er meget kritisk. Jeg står lige ved den flod, der løber ned igennem Bangkok, og det er den flod, der om få timer for alvor tror med at oversvømme den her